Goddag, jeg hedder Isabella, og jeg kommer fra Aalborg Teknisk Gymnasium. Jeg vil i dag snakke og forklare lidt om elektricitet og komme omkring definition af spænding U, strømstyrken I, modstanden R og effekten P, Ohms første lov, serie af parallelforbindelser og jævn- og vekselspænding. Lad os starte med at definere definitionen af strømstyrken, som har symbolet I og har enheden ampere. Strømstyrke. Coulomb er en måleenhed for elektriske ladninger. En coulomb er en ladning, som har en strøm på 1 ampere, leveret i løbet af 1 sekund. Strømstyrken er defineret som en elektrisk strøm, og det er en bevægelse af elektriske ladninger. Det udgøres i form af elektroner. Strøms størrelse er udtrykt som den samlede ladning, som flyttes per tidsenhed. S-enhed for elektrisk strøm er ampere, og ved 1 ampere flyttes der 1 coulomb, eller cirka godt 6 milliarder elektroner hvert sekund. Det vil sige, at den er defineret som tid divideret med ladning divideret med tid, og hvis man sammenligner en ladning med strøm med et vandrør, er det mængden af vand, der strømmer gennem et rør. Elektrisk spænding er et udtryk for den energi, som en strøm kan levere per enhed, ladningen den flytter. Og ud fra overstående, som jeg lige sagt, bliver definitionen af en elektrisk spænding energi per enhed ladning, og i grundlæggende S-enhed bliver dette til joule per coulomb og får navnet volt, som er opkaldt efter den franske fysiker Alessandro Volta. Og det defineres som energi divideret med en ladning, men i modsætning til strømstyrken kan man ikke snakke om spænding i et punkt, men en spændingsforskel mellem 2 punkter som A og B, og det kaldes spændingsfald. Hvis man sammenligner spændingen i en ladning med vand i et vandrør, svarer det til at det er det tryk, der driver vandet frem gennem røret. Modstand. Elektrisk modstand er en egenskab ved elektriske ledere, som forårsager et vist tab af energi i form af varmeudvikling. Når man sender en elektrisk strøm igennem en elektrisk leder, størrelsen af den elektriske modstand i en given elektrisk leder måles i afledte SI-enhed ohm og afhænger af 3 ting. Lederens længde, altså jo længere lederen, desto større modstand. Lederens fastningsareal, altså jo større areal, desto mindre er modstanden. En materiale egenskabs kaldt resistivitet for det stof lederen er lavet af. Hvis man måler en modstand R i ohm hen over et prøvestykke med længden L, altså målt i meter, og tværsnit areal A, så er modstand R for det stofstykke er lavet af, givet ved elektrisk modstand gange længden i S-enhed måles I-enhed måles arealet A i kvadratmeter længden i meter og modstand I R i ohm. Og selvfølgelig er den afledte S-enhed for resistiviteten ohm gange meter. Grunden til at der bliver dannet modstand er fordi når der bliver tilføjet strøm, begynder ionerne at vibrere og varme ud og udlede varme, så elektronerne kan komme forbi. Hvis man sammenligner det med et vandrør, er det tykkelsen af røret. Effekten P er et udtryk for belastningen, og det er ikke forbruget og bliver målt i watt. Effekt er blandt andet defineret som energi givet per tidsenhed. En watt er det samme som energi af 1 joule over et tidsinterval på 1 sekund. Ohms første lov. Ohms lov er en episk lov, der giver en sammenhæng mellem elektrisk strøm I, elektrisk spænding U og fænomenet elektrisk modstand R for en stor gruppe stoffer. Betegnelsen lov er misvisende, da udtrykket ikke er gældende generelt. Og Ohms teori er, at Ohms første lov siger, at U er lig med R gange I, hvor U er spændingsfaldet over modstanden R, og I er strømstyrken gennem modstanden R. Serie- og parallelforbindelser. Serieforbindelse. En serieforbindelse er, hvor man tager 2 modstandere i en lige linje og sætter strøm igennem dem. Det er det samme som hvis man har 2 lamper, hvor man sætter strøm til den ene lampe og sætter strøm til den anden lampe og tilbage til startpunktet. I en parallelforbindelse bliver hver lampe forsynet med samme spænding og uafhængig af hinanden. Et batteri bliver hurtigt opbrugt på den måde, fordi lampen
får den maksimale belysning i forhold til serieforbindelser, hvor spændingen bliver fordelt mellem lamperne. Men hvis man skruer den ene pære løs, vil den anden stadig lyse. Og denne måde her, det er den man bruger til at tilslutte lamper på derhjemme, som vi normalt gør, hvor alle apparater får 230 volt. Jævn og vekselspænding. Vekselspænding er en elektrisk strøm, som veksler i styrke, som en sinuskurve. Antallet af veksler per sekund kaldes vekselstrømsfrekvens og måles i hertz. Jævnspænding. Jævnspænding er en elektrisk strøm, der altid løber i samme retning, modsat vekselstrøm, hvor strømmens retning hyppigt vendes. Varierer strømmen meget, men uden at vende retning, kan man tale om pulserende jævnstrøm. Enten måles jævnstrøm eller vekselstrøm. Løber strømmen lige meget frem og tilbage, er jævnstrøm 0. Er strømmens størrelse helt konstant, er vekselstrømmen 0. Der kan både løbe jævn og vekselstrøm på samme tid i den samme leder. Det var alt for nu. Tak fordi I lyttede med. Ha' en god dag.